Jamen, Holstebro, kommunens største styrke som turistkommune, er, at vi har vestkysten. Vi har nogle fantastiske områder ved vestkysten, hvor turisterne gerne vil komme. Både overnat, men så sandelig også at besøge. Og så har vi Holstebro som den store handelsby, som har alt at byde på. Både restauranter, caféer og det gode handelsliv. Turismen betyder rigtig meget for Holstebro Kommune. Det er turisterne, der jo for det første lægger nogle penge i vores kommune, der besøger vores museer, der går en tur i gågaden. Og det er turisterne, der jo oplever brændingen ude ved Torsminde en rigtig god sommerdag. Jeg tror helt sikkert, at vi skal være bedre til den gæsteservice, vi giver vores turister. Vi skal give kvalitet, give omsorg, vi skal være autentiske i det, vi tilbyder vores turister, og fortælle om historien, om de varer, de produkter og den ydelse, som vi gerne vil sælge til dem. Jeg synes, at aktørerne skal være aktive i forhold til destinationens tilbud, fordi at det er vigtigt, at man bliver en del af de muligheder, der er. De muligheder, der er sammen med andre i et fællesskab, og kan styrke sin forretning og sit forretningsområde. Og der ved jeg, at der foregår rigtig mange spændende ting, som man kan blive en del af. Vi skal sammen med Destination Nordvestkysten, netop nu, hvor vi har momentum, tage de næste skridt til at fremme vores turismetiltag, så det bliver hele året rundt, så vi både kan leve af og leve med det. Og det er netop her, jeg tror meget på, at vi skal være det autentiske. Destination Nordvestkysten har også løbende arrangementer, hvor du kan netværke, ligesom de tilbyder kurser, så du er klædt på, også til at tage del i markedsføring. Benyt dig af det hele for at styrke din egen forretning, men også fordi vi bliver stærkere, når vi arbejder sammen. Eller sagt med andre ord, fællesskab slår alt.